Når det kommer til maskinbearbejdning hos BSB Industry, handler det om ydeevne. I vores topmoderne maskinpark løser vi selv de mest komplicerede opgaver for dig. Vi tilbyder en bred vifte af muligheder inden for pladebearbejdning. Uanset om vi taler plasma eller laserskæring, eller om opgaven lyder på bukning, er præcision, punktlighed og ikke mindst kvalitet altid i højsædet. I maskinparken har vi både manuelle og CNC-betjente bearbejdningsmaskiner. Her producerer vi bearbejdning i højeste kvalitet. Vores bearbejdningsproces giver en særlig glat overflade og perfekt finish for det bedste resultat. I vores nære samarbejde finder vi den mest rentable fremstillingsmetode. Ved hjælp af tegneprogrammet SolidWorks kan du se designet i detaljer, inden vi går i produktion. Ingen opgave er for stor, og ingen for lille. Selv små tolerancer bliver nøje dokumenteret og er sporbare. Vi kan håndtere komponenter op til 5.000 mm. Bearbejdningscentret kan anvendes på emner, der vejer 25 tons og er 3 meter høje. BSB Industry kører ikke bare som en velsmurt maskine. Vi har en hel hal fyldt med dem.